Hej og velkommen til den her video, hvor jeg vil vise jer, hvordan man dividerer, eller hvordan man kan dividere. Det er sådan, at der findes mange forskellige metoder, hvordan man kan dividere. Og den ene er ikke bedre end den anden. Nogle kan lide det, der hedder trappemetoden, og der er gardinmetoden, og der er kinesiske metoder. Der er alle mulige forskellige metoder. I skal bruge den metode, I bedst kan lide. Jeg viser her to metoder. De minder meget om hinanden. Den ene er lodret, den anden er vandret. Vi kan tage et eller andet tal, I skal dividere med. For eksempel 5.478 dividere med 4. Yes, det skriver vi lige op. I bøgerne står det sådan her. 5.478 dividere med 4. Man kan også skrive det op på en brøkstreg. Sådan her. 5.478. Hov, så tager vi lige igen. 5.478 dividere med 4. Når I trykker det ind på lommeregneren, så vil tegnet være sådan her. 5.478. Så er der sådan et tegn med et division. Og så vil der stå dividere med 4. Nu skal vi simpelthen i gang med at dividere. Og vi skal have skrevet stykket op. Vi husker, at det var 5.478 dividere med 4. Så vi skriver dividere med 4, og vi sætter en lodret streg ned og en bund. Sådan skriver man alle divisionsstykkerne op. Og så skal vi have skrevet 5.478 op. Så her står der 5.478 dividere med 4. Jeg sætter lige nogle nuller, måske får jeg brug for dem, måske får jeg ikke brug for dem. Vi ved jo ikke, om et divisionsstykke går op. Så nu kan vi simpelthen gå i gang med at dividere. Og vi starter fra toppen af og siger 5 dividere med 4. Hvor meget er det? Det er én gang. Ikke? Én gang. Så vi skriver en her. Det kan være, at jeg skal tage en anden farve tusch. Det gør jeg lige. Her, jeg tager en rød og siger 5 divideret med 4, det er 1. Så skriver jeg 1. Hvor meget er der så i rest? Ja, der er jo en i rest, fordi 5 divideret med 4, det går kun op én gang, og så er der 1 i rest. Så står der 14 divideret med 4. Vi fortsætter bare på samme måde hele vejen ned. 14 dividerer med 4. Hvor meget giver det? 4, 8, 12. Det er 3 gange, det går op. Men der er jo 2 i rest, som vi ikke kan dividere med 4, så dem skriver vi her. Nu står der så 27 dividerer med 4. Hvor mange gange går 4 op i 27? Vi tager den igen. 4, 8, 12, 16, 20, 24. Det er 6 gange. Og der er 3 i rest. Så vi skriver 3 i rest op her. Nu står der så 38 dividere med 4. Hvor mange gange går 4 op i 38? Det gør den 4, 8, 12, 16, 9 gange. Godt. Så skriver vi 9. Men den er ikke gået op endnu. Der er stadig 2 i rest. Så vi fortsætter med at bruge de her nuller, der står under stregen. Nu går den så op, kan jeg se. For nu står der 20 dividere med 4. Og 20 dividere med 4, det er 5. Så nu er den så gået op. Der er ikke mere i rest. Og vi kan se, at der står 1.369,5. Det er faktisk resultatet. Så vi kan sige, at 5.478 dividere med 4, det er lige med 1.369,5. Og vi sætter 2 streger under. Nu har vi regnet ud på den måde. Vi ved ikke, hvor mange nuller vi skal bruge, og hvis det ikke går op, så kan det være, at man skal bruge rigtig, rigtig mange nuller, og måske så er det et uendeligt decimaltal, så man kommer ud på en masse forskellige decimaler. I vælger selv, hvor I vil stoppe henne.
Men det her, det gik altså op på, den første decimal. Jeg tror lige, vi tager et stykke mere med den her lodrette opstilling. Jeg er blevet rigtig glad for det, og jeg håber også, I er glade for det. Husk, det er faktisk lidt sjovt. Matematik er skægt. Hvad hedder det? Den her nye metode, som jeg har lært, det er ikke en, jeg selv har opfundet. Det var en, som en af mine matematikkollegaer, David Lammerhauge, har vist mig. Og jeg blev så stærkt inspireret af den, så tænkte jeg, den vil jeg også lære mine elever. Vi tager et nyt stykke. Det kan være 1873. Dividerer. Skal vi tage 4 igen? Og vi sætter nogle nuller på. Sådan. Vi starter igen. Siger 1 divideret med 4. 1 divideret med 4. Altså, hvor mange gange går 4 op i 1? Ja, det gør den jo faktisk ikke. Det er 0 gange. Så vi kan tillade os at skrive 0. Men vi har stadig den der ene rest. Så den kører vi lige ned her. Nu står der så 18 divideret med 4. Hvor mange gange går 4 op i 18? 4, 8, 12, 16. Godt, det er 4 gange 2 i rest. Sådan. Og nu kan vi så dividere 27 med 4. 27 divideret med 4, det er 4, 8, 12, 16, 20, 24, det er 6 gange. Godt, og der er 3 i rest. Nu har vi så 33 divideret med 4. Vi er ved at nå ned til bunden her. 33 divideret med 4, det er 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Det er med at kunne sine tabeller. 8 gange. Sådan. 33 divideret med 4, det er 8, og der er stadig noget rest. Der er 1 i rest. Sådan der. Nu står der så 10 divideret med 4. Det er 2 gange. Det går op. Der er stadig noget rest. Der er 2 i rest. Dem skriver vi herned. Sådan der. Så står der 20 divideret med 4. Det er 5. Og så er der ikke mere rest. Nogle gange så skal man blive ved derudaf, og så stopper man på et eller andet tidspunkt. Men nu gik den så op, så nu står der faktisk, nullet tager vi ikke med, det kan vi godt viske ud. Så står der 468,25. Så vi ved altså, at 1873 divideret med 4 er lige med 468, komma, og så tager vi det under stregen her, 0,25. Sådan. 1873 divideret med 4, det er lige med 468,25. Så hurtigt og nemt kan man regne det ud. Godt. Nu vil jeg så vise den sidste metode. Jeg starter lige med at viske tavlen ren her. Som minder meget om den anden. Den fylder ikke særlig meget, og i virkeligheden er det den metode, der fylder mindst. 1873 divideret med 4. Man skriver det simpelthen på en brøkstreg. Og 1873, det må man jo gerne lave om til 1873,0000, hvis man har behov for det, ikke? Lad os gætte på, at vi har brug for 1 0. Så jeg visker lige det sidste 0 ud. Godt. Nu starter vi, ligesom vi gjorde før, med at sige 1 divideret med 4. Jamen, det giver 0. Det går op 0 gange. 4 går 0 gange op i 1. Og vi har jo stadigvæk 1 i rest. Så man skriver 1 der. Nu står der så 18. Man skal ligesom tage tallet. Det kan være, jeg skal tage en anden farve. Det gør jeg lige. Man skal ligesom læse 18 sådan her. Og her står der 18. Så her står der 18. Og hvor mange gange går 4 op i 18?
Det gør det 4 gange. Så lige 4 her. Og her har vi jo også rest. Det er ligesom den anden metode. Der er 2 i rest. Nu står der så 27 divideret med 4. Hvor mange gange går 4 op i 27? 4, 8, 12, 16, 20. 24, det er 6 gange. Så skriver vi 6. Og her er der 3 i rest. Nu står der så 33 divideret med 4. 4, 8, 12, 16, 20. 24, 28, 32. Det er 8 gange. Og her er der så 1 i rest. Nu står der så 10 divideret med 4. Sætter lige et komma, for vi er nået til kommaet. Nu står der så, nu begynder vi at arbejde med tallene efter kommaet. Og derfor skal resultatet også være efter kommaet herinde. Nu siger vi så 10 divideret med 4. Det er 2. Der er 2 i rest. Skriver vi her. Og nu står der så 20 divideret med 4. Det er 5. Sådan. Så vi nåede så frem til samme resultat. 1873 divideret med 4, det er lige med 468,25. Det kan være, at man skal bruge nogle flere nuller herhenad. Så sætter man jo bare det her på. Det her, det er den metode, jeg lærte i skolen, og der er omkring 20-30 forskellige metoder. Husk, I bruger fuldstændig den, I har lyst til. Og når man er hurtig til at dividere, så er det faktisk lidt sjovt. Husk at øve tabellerne. Det er godt at have styr på sine tabeller. De skal holdes ved lige. En gang imellem, når I sidder og keder jer i bussen på vej hjem fra en fodboldkamp, eller skal køre bil ud til noget ridning, eller hvad pokker I skal, så prøv lige at øve nogle tabeller. Tag lige med jeres søskende, eller med jeres mor og far. Tag lige 6-tabellen en gang imellem, 8-tabellen, 9-tabellen, 5-tabellen. Find jeres yndlingstabel, find jeres hadetabel, og så øv den. Min hadetabel, det er for eksempel 7-tabellen. Den har jeg lidt svært ved, så den skal jeg hele tiden holde ved lige. Jeg skal hele tiden sige til mig selv, 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70. Det skal jeg hele tiden holde ved lige, fordi at, den er jeg ikke så glad for. Så find ud af, hvad for en der er jeres yndlingstabel, og find ud af, hvad for en der er jeres hadetabel. Øv alle tabellerne en gang imellem. Det er faktisk ret godt at have styr på de der tabeller. Så det var lidt omkring division. Jeg håber, at I lærte lidt af den her video, ellers så kan man jo altid spole tilbage og se den. Del den gerne med jeres venner, hvis de har lidt svært ved at dividere. Måske opdager de en ny metode. Og hvis I selv har en metode, så er I jo velkommen til lige at komme og vise den til mig. Det kan være, at jeg synes, den er sjov at bruge, så jeg også vil begynde at bruge den en gang imellem. Eller det kan være, at jeg siger, at det er fint at bruge den, fordi at, den er lige så god som denne her. Tak fordi I kiggede med, og have det rigtig godt. Vi ses!